Det ligner en stramt koreograferet moderne dans, men i virkeligheden er det videnskabelige eksperimenter, der skal sikre bedre dataforbindelser på den næste generations mobile enheder. Altså det vi prøver at simulere, det er simpelthen det, man kan kalde et normalt brug. Man kan så sige, at det her dansen rundt med hvad kan man sige, prototyperne er ikke normalt, sådan som man gør det, men man forsøger at bruge et håndsæt i forskellige steder, forskellige positioner i et rum, for at se, hvordan man vil opleve for eksempel throughput eller generelt performance, når man kommer over i næste generations LTE 4G-systemer. Measurement begins in 10 seconds. Forskere fra Aalborg Universitet og antenneeksperter fra den amerikanske elektronikproducent Molex gennemfører i fællesskab målinger både inde og ude i tæt bebyggede omgivelser for at sikre realistiske resultater. Og bygningerne spiller en stor rolle. Det betyder rigtig meget. Det vi har fundet ud af, det er der, vi har de sværeste forbindelser, det er, når man sender udefra, så er jeg inde selv. Det er derfor, vi er i en lokalitet, som vi er her. Typisk i de her byer, hvor der er godt med høje huse. Målingerne indgår i et 4-årigt projekt, som med støtte fra Højteknologifonden fokuserer på sammensmeltningen af internet, digital tv, radio og mobilkommunikation. Molex har en dansk forskningsafdeling med nogle af Europas bedste mobillaboratorier, men der er en god grund til, at de aktuelle eksperimenter foregår ude i virkeligheden. Ja, altså det, der er vigtigt her, det er igen, at vi kommer ud og får alle de faktorer, som påvirker sådan radiosignal, inkluderet i målekampagnen. Og hvis du går hjem og laver det i et laboratorium, hvor alt det, om man så må sige, er rent, og hvor der ikke er noget, der forstyrrer udefra osv., jamen så får du så også det resultat. Det er der rigtig mange af vores konkurrenter, der gør. Vi ved så, at de her skal bruges ude i den virkelige verden, og derfor er vi nødt til at inkludere alt, hvad der nu er i den virkelige verden. Fordi med de her 4G-systemer, der har det en utrolig stor indflydelse for, hvad performance man vil opleve som endebruger af det her produkt. 10 seconds. Go! Det vi har her, det er vores måleudstyr, og det er faktisk en meget avanceret 4G-telefon. Men som man kan se, så er det jo en helt anden størrelse end den, som man regner med at ende ud med. Så det er grunden til, at vi godt kan lave en allerede nu, men den er jo både meget dyr og meget klodset og bruger meget strøm. Vi har noget dedikeret hardware, som jeg siger, noget vi selv har lavet, og det er så krydret med en del faste instrumenter, de ting vi kan købe, og så det hele bliver styret med computer. Der er faktisk 5 computer, der styrer det hele her. Målingerne gennemføres som nogle af de første i verden, uden at der er koblet traditionelle ledninger til prototypetelefonerne. Aalborg Universitet og Molex har udviklet en løsning, som i stedet benytter lyslederkablet, og det fjerner en vigtig fejlkilde. Vi har antenner rundt i hjørnerne her. Vi har et lille batteri her. Og så ellers det her, det er de her optiske fiber. Så man kan se, så er det jo nogle meget tynde nogen. Og en af dem er til data, og de andre, det er simpelthen til kanalerne, bliver sendt ned. Hvis man har en ledning på, så vil den virke som antennen, og så vil det hele se meget anderledes ud. Her der er der ikke noget, hvor der bliver sendt nogle radiosignaler ud fra fiber, så det er det samme, som når man får den samlet med batteri og sender modtager i. Det umiddelbare udbytte af målingerne er enorme mængder data, som skal behandles, før forskerne kan fælde dom over de testede prototyper. Der bliver produceret flere terabyte data her, som skal processeres, og det skal analyseres, og vi skal ligesom have uddraget konklusionerne. Så det tager lige lidt tid at komme til en konklusion, i hvert fald på den del, vi har. Derefter er det op til IT og mobilindustrien at afgøre, hvor hurtigt resultaterne skal komme forbrugerne til gode. Men det går generelt stærkt i den branche. Den cyklus er egentlig blevet noget kortere, og specielt nu, når standarden når herfrem, og vi begynder at se det her nye 4G-system. Så i det her tilfælde måske 6 måneder. De her, det er virkelig antenner, som man forventer skal være i de nye apparater, der allerede er ved at blive designet. Nu tester man, hvilke nogle af dem, der er de bedste.